Mit navn er Christian Rabik Heitmann, og jeg er medlem af LAV, Liberal Alliances Ungdom. Og jeg er sammen med de mange gavegutter fra Liberal Alliance for at fejre demokratiet i det her kommunalvalg. Og høre lidt om, at vi senere forhåbentlig får et mandat i byrådet. Så det håber vi rigtig meget på. Hvorfor er du taget herned for at opleve kommunalvalget? Jamen altså, vi fik egentlig besked fra Frank og Dennis, som er de to, der står øverst på listen, at de ville være hernede, og så synes vi, det var rigtig fint, at de gerne ville være sammen med os, nu når vi jo har hjulpet lidt ad her i løbet af projektet. Så det ville vi rigtig gerne. Så er det første gang, du oplever et byrådsvalg her på Rådhuset? Ja, altså jeg har før været med i et initiativ, som det hedder byrådet, som hedder Fælleselever i Kolding, og noget med unge ting, som er rigtig spændende, men det er første gang, jeg er hernede på den her måde, hvor det er i forbindelse med et valg. Og så har jeg lige været nede og stemme første gang i dag, så det var også super fedt. Og jeg behøver ikke at spørge, hvem du stemte på. Det behøver du ikke langt.